Du er ikke over den der bus selv, mand. Er du klar? Ja. Og du så det godt! Du så det fucking godt, mand! Du så det! Jeg ved at du så det godt! Interviewer dig! Jeg interviewer dig! Så skal du have et spørgsmål. Ja, det er jeg glad. Jeg synes, du må taxiføre. Super sød. Har du kæft, der er fucking gay, mand! Nej, ja, nu er på. Sådan i forfra. Han er en største idiot. Han må være den største. Vi har øvet os taxifør. Vi tager den 29. Sådan den her. 29. Så. Klar. Søren. Ej, ved du det. Vi sejler. Det er meget. Nu vil vi gøre naturligt, det gør naturligt. Tag 2 ind nu. Kenneth, mand. Søren. Ja. Jeg synes, det var den der pine at droppe af på diskoteket. Ved du hvad, jeg synes, det er mega nederen, at jeg tager hende med ud i baglokalet, og det er hun helt med på. Men så siger jeg, skal vi tage hjem og bolle? Og så siger hun, nej. Min veninde kommer lige med. Altså, jeg forstår det ikke. Det er ikke engang for en idiot, men jeg forstår det ikke. Det er super sød. Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår det ikke! Jeg forstår det ikke. Og så, okay, så får du verdens dårligste taxichauffør hjem, ikke? Han havde sygt mange knapper, han kunne trykke på. Han havde, okay, forestil dig, det er taxa, ikke? Starter her, ikke? Så havde han 1, 2, 3, 4, 5 knapper, så man kunne trykke på en knap, og så række klappen ned. Bum! Så var han Kenneth, den store idiot, mand. Trykker på alle knapperne, ikke? Ja. Så blev han så rød alt trådet ud, og det er hver gang. Det er hver fucking gang. Der er øver med mig, for Aarhus til Rigsgaard, hvis Kenneth han skulle ringe bare knapperne hele tiden, ikke? Siger så. Så nu har du trykket knapperne. Sandheden taler ikke. Sandheden er lavet. Nej. Er du Operation X-salat? Er du Operation X-salat? Altså, spilauer. Morgen. Spilauer. Det er der. Jeg benægter alt. Jeg kan ikke noget sådan noget. Jeg ved det ikke. Det er løgn. Alting er løgn. Det er løgn. Kenneth. Så vi sang på det, giv mig en sang. Nej. Kun for dig, baby. Nej, hvis jeg ikke må klappe min skjorte op, så gider jeg ikke synge for dig. Okay, hvor overvej, hvor dårlig en film man er. Man må ikke åbne hans skjorte. Out! Jeg gider ikke mere. Man stiger. Okay, det er godt. Det er på film. Hvad laver du, mand? Hvad er den dårligste film, eller? Er du det? Er du verdens dårligste film, mand? Er du måske... Måns Spielberg, eller... Ja, han var der sådan en.